Hej og velkommen til denne video. Nu har I fået jeres nye Toyota BZ4X, og vi skal have koblet My Toyota-appen på. Grunden til, det er fedt og vigtigt at få den her på, det er, at igennem appen er der mange funktioner, hvor man blandt andet kan fjernstyre klimaanlægget i bilerne, og man kan få opkobling til vejhjælp, og man kan se, hvor meget strøm der er på, og følge sin opladning osv. Når man får en elbil, så er det en kæmpe del af det, at man har den her app koblet på. Så det første, man gør, det er, at man downloader appen. Den her, den ser sådan der ud. Det er den sorte My Toyota, og de fleste har nok allerede downloadet den i forbindelse med, at man har bestilt bil, så man kan følge den. Så logger man på. I det her tilfælde, så lukker jeg lige på her. Sådan der. Så er jeg på herinde. Den her bil, den er bare fiktiv. Det er fordi, vi har lidt demobiler. Men det man så gør, når først man er klar til at koble sig på bilen her, så trykker man på, vi gør det på dansk, og så forbind My Toyota-appen, trykker vi på link. Lige så snart vi ser den her, så går vi ind i vores app og trykker på Min Garage. Så trykker vi på Tilføj bil, og heri trykker vi Scan QR-koden. Det er den QR-kode, der popper op på skærmen her. Så tager man bare sin telefon, scanner koden, så opretter den forbindelse til bilen. Sådan der. Jeg har afsluttet app-opsætningen. Yes. Og tillykke, bil er tilføjet. Hermed er vi koblet op på bilen. Nu kan man inde i appen kalde sin bil, hvad nu man vil. Trykker gem. Så kommer alle tjenesterne, man kan bruge på bilen. Og her vælger vi bare dem alle sammen. Vælg alle og trykker aktiver. Sådan der. Nu er det hele koblet på, og nu virker alle funktioner i bilen. Blandt andet så kan man, nu skulle du gerne skifte til en rød her lige om lidt, når vi har også en rød bil, det kan være, den kommer der i stedet for. Så kan man ind i appen blandt andet fjernstyre sin klimaregulering. Man kan låse bilen, man kan låse bilen op, man kan tænde for havariblinket, og så man kan se, hvordan man kører og så videre. Så der er herinde i, lige så snart bilen kommer ud og kører, så opdaterer den blandt andet kilometerstanden, hvor meget strøm der er på, og hvad rækkevidde man har tilbage. Så det er My Toyota-appen, som man kan bruge her igennem. Sådan kobler man denne på. I tilfælde af, at bilen kobler jer fra jeres My Toyota-konto, hvor I ikke længere kan se den inde i bilen, eller appen ikke længere virker, og man ikke får den blå skærm op, som automatisk, hvor den siger link til konto, kan man manuelt gå ind og koble sig på igen. Det man gør, man går ind i bilens skærm, så trykker man på tandhjulet hernede, hvor vi er nu. Så heroppe under nuværende fører, burde der gerne stå gæst, hvis ikke man er på. Det er fordi, at der ikke er nogen profil tilkoblet, og den er på som gæsteprofil. Så trykker man på profilen, og så hernede trykker man forbind til din konto. Når du trykker på forbind til din konto, så kommer den blå skærm op igen, hvor man kan tilkoble sin konto.